skal til at sige? Hvad er det, du gør? Pakker. Jeg rejser. Jeg vil ikke være her mere. Vær nu ikke dum. Du er stadig i armen til Rosensten. Nej, jeg er ej. Jeg er bare en ganske almindelig en. Så er der ikke mere at snakke om. Jo, der er. Det, der skete i aften, det betyder ikke noget. Da jeg fik at vide, at du var min søns datter, og havde set dig, der accepterede jeg dig. Og jeg tror ærligt talt, at jeg gjorde det så ganske uden forbehold, fordi jeg vidste, det ville ærge familien Rabenfeldt. Men sådan er det ikke mere. Hvorfor ikke? Jeg har egentlig altid været et ensomt menneske. Jeg har aldrig forstået at knytte andre til mig. Men jeg har gået og længtes efter noget, som jeg ikke selv vidste, hvad var. Og så kom du. Jamen, hvorfor har du så altid været så hård imod mig? Ja, sådan er jeg nu engang. Det kan du få at vide af Gud og hver mand. Og forresten irriterede du mig. Du vendte op og ned på alting. Også på min tankegang. Du er det ensindigt lille bedst. Så var du kun være glad for at slippe af med mig? Nej. For du har din egen vilje. Og det er sundt for mig. Nå. Og selvom vi sjældent er enige, så er der alligevel noget, der siger mig, at vi to, vi hører sammen. Bliv hos mig. Jeg kan slet ikke undvære. Så bliver jeg.